på. Money. Nå, Jeg kan jo ikke sidde stille med det. Jeg tror, det kommer til at fungere, men jeg synes ikke, det synker. Nej. Og Karo, dig. Du skal ikke sidde derovre og lade som ingenting, vel? Fordi du er luret. Nej. Røjski. Der har været en gang i og mist til mit. Jeg har været nødt til da. Hej Marley. Mor ikke tosset. Mor bare stiv. Her mor. Og lidt let på tog, kan jeg mærke. Så okay. Sagde jeg, okay, jeg tager Reddit. Hvad så, Karo? Er noget at spørge om? Jeg var i maven, du. Fordi jeg ved alt. Er det rigtigt? I'm the magic dragon. Puff the magic dragon. Jeg tror, vi skal have noget læbemad på, eventuelt. Jeg har bare, fordi jeg har været syg, du ved, så har jeg sådan en enormt tørre lever, ikke? Nå, hvad har vi at drikke? Skal jeg på tank, eller? Har du det? Du karantæne. Don't touch me. Hold op, jeg er ikke noget i mine mavemuskler. Jeg snakker om Tina, dig især. Jeg skal bruge de tænder der. Nå, der har vi det. Ja. Det er ikke tæt. Sådan. Nå, og hvorom alt er, så synes jeg rent faktisk, at jeg vil banke i bordet og sige, at Asprobado! Halløjsa, Karoline drikker op. Hey! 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 Kommer du og redder mig? Kalinga.